I dag er det testsmagning. Testsmagning, det er næsten det samme. Vi har noget vand selvfølgelig, fordi... Det skal man have. Ja, og så har vi skære. Så får... Jeg tror ikke, det er at vide, hvad det er, vi skal bruge til at smage. Det første, vi har, er græske. Græsk kalamun oliven med, altså sten. Og så er der nogle grønne oliven med chili. Og så er der en garlande, altså smørst. Og så noget fiskefløde, og så en tjum tjum. Det har vi altid med i taste test. Ja. Så vi starter med? Ja, vi starter med det sorte oliven. Selvfølgelig tager vi bare lidt lille ske. Ja, der er kerne i. Mmm. Ja, vi har faktisk ikke smagt de her. Altså, parken. Det får nok en... En 9'er. 8. Nej, 8,5. Så har vi grønne oliven med chili. Jeg elsker chili. Oh my god. Den har jeg ikke spist af. Oh my god. Det skal lige siges, vi har ikke smagt nogen af dem. Nej, fordi den har vi selvfølgelig ikke smagt. Er der kernen inde i? Nej. 3, 2, 1. Ikke det bedste, heller ikke det værste. Den er ikke så god. Den har en lidt... En lidt hæftig eftersmag, men... Den har lige noget vand. For den får 0. Yep. En halv for. Nej, 3. 3 for at være sød. Den får en halv, den her. Nu lukker lige for den der. Altså, nu venter jeg med at støvsuge. Vær skål herude til I er færdige. Og så har vi noget økologisk piskefløde. Og det smager vi selvfølgelig på, fordi det har vi ikke smagt sådan rent. Jeg har slet ikke set noget. Fem. Undskyld, det var bare lige min mor. Undskyld, hvis der er noget her. Vi skal se køkken, I har lavet. Og så skal vi have noget galan. Galan eller galan. Ja, I ved hvad jeg vil. Nej, nej. Oh my god. Så vi tager sådan en lille smule. Vi skal også lige have noget. 3, 2, 1. Jamen, den smager faktisk ret godt. Hvad får den? 10. Nej, 9. 9,5. 9,5. Ja, 9,5. Ej, den smager faktisk mere godt. Ja. Ja, næste. Måske jeg troede, den var, den smagte dårligt faktisk. Jeg synes, det, jeg troede, det var sådan en. Jeg smagte den, men ikke med hvidløg. Jeg smagte den med et eller andet med peberfrugt. Og den smagte godt. Jeg har ikke smagt den. Så tjum tjum. Tjum. Og det er et eller andet. Jeg cykler lige afsted. Ja. Undskyld, det var bare lige min mor. Det var rigtig irriterende lige der. Vi tager en lille smule. Jeg ved allerede, at jeg elsker tyk-tuk. Jeg har derhjemme sådan. Vildt lækkert. 10. Den her frugt 10. Men kun fordi den er så stærk. De smag er den 3. Okay, jeg skal lige have noget vand. De smag er den 3. Og de smag er den 0. Men altså i konsistens. Og I skal lige se, hvor stærk den er. Hot 3 ud af 5. Ja. Okay, jeg elsker tutum. Og det vi gør, vi smager den en gang til, undtagen den her, fordi den var ikke så god. Bare fordi, hvis der, det var bare, hvis der var nogen, der lige... Ja, så... I kan... Ja, vi skal lige have nogen, der sker. Så hej, hej. Vi ses lige om lidt. Nej, det var alt for denne video. Undskyld, jeg sagde lige før, at vi lavede det igen, men det, jeg mente en anden video med noget af det. Ja. Ja, jeg håber, I har en dag derude, og det var bare alt for denne video. Jeg håber, at I vil smide et like og subscribe til min kanal.
Og min. Ja, hendes hedder Emma Bang. Min hedder Laura Dahl. Og jeg har en på min iPad, der hedder Michael Bang. Ja. Så hej hej. Ha' en god dag. Og det er pinligt.